Majsæsonen 2024 har været endnu en speciel oplevelse. I år var det på grund af en masse vand og noget kulde til at starte med. Men alle har fået høstet deres majs, også landsforsøgene er kommet, og det vi kan se, det er, at i det helt tidlige område har vi en sort, der hedder LG 31-152, som har klaret sig rigtig godt, både med hensyn til udbytte og foderkvalitet. LG 31-152 har en færge 140, så det er en af de absolut tidligste sorter. Det giver mulighed for at så den på koldere arealer, eller eventuelt at vente indtil man har taget første slæt, og så sine majs der. Eller den er så tidligt klar til høst om sommeren, at man kan nå at så vinterafgrøder efterfølgende. I det tidlige område, der har vi Wizard, som år efter år kommer ud med nogle fantastiske fordøjeligheder og imponerende foderkvaliteter. Vi har Prospect og Ambition, som i år har vist deres rigtig høje stresstolerance og kommer ud med nogle rigtig flotte udbytter i forhold til, hvad de plejer at gøre, fordi at året har været så stressende, som det har. De tre sorter, Wizard, Prospect og Ambition, har vi sat sammen i en majsmix, som hedder Majsmix 170, hvor vi sørger for, at de gode egenskaber fra de forskellige sorter er til stede i samtlige rækker, samtlige marker, og derfor så giver det en væsentlig større robusthed, end hvis vi sætter en enkelt sort ind, som måske lige nøjagtigt det år lykkes knap så godt. På det middeltidige område, der har vi tre topsorter, LG 31-208, LG 31-211, LG 31-205. 208'eren imponerer med sin foderkvalitet og sit udbytte, hvor LG 31-211 år efter år er den med det bedste resultat på fordøjelige cellevægge, og LG 31-205 er en super stærk sort, som kommer med høje udbytter, både på forenhed og stivelse, uanset hvordan forholdene er. De tre sorter har vi også valgt at putte ind i en majsmix, og den hedder Majsmix 205, og ligesom 170'eren er meningen med majsmixene, at vi kombinerer de gode egenskaber fra tre forskellige sorter, så vi risikerer mindre smitte og større stabilitet og robusthed.